Forbi med noget. Ej, Nadia, hvad er det dog, du kommer med? Hej, Nudie, hvad så? Jeg har bare lige en ekstra gave til jer, selvom vi holdt jul i går. Og du har den nye bluse på. Du fik en julegave. Ej, hvor dejligt at se. Og har du også fået en fed trøje? Den fik hun i advent i dag, Nadia. Det var fedt, nej? Er den ikke flot? Jo. Vi er alle sammen pinke eller lysegrøn. Ja. Hvordan går det, Nudie? Det går stille og roligt. Men jeg var helt overrasket, da du skrev. Jeg kigger lige forbi med en lille ting. Ja, det er fordi, jeg fik godt nok julegave i går. Ja, vi har også en lille ekstra julegave til dig, men den tænker jeg, du får på tirsdag. Okay. Du ved, jeg har købt en lille ekstra. Er det okay? Ja, det er fint. Fordi jeg tænker alligevel, at jeg skal gemme den under træet. Det er fint, men jeg har været en lille en, der kan smadre. Kan du smadre? Nå, hvorfor skal vi have den, Nudie? Det er faktisk fordi, at... Vi er fantastiske mennesker. Ja, det står der vissel til. Det kan man godt sige. Hvad hedder det? Det er faktisk fordi, at det er den gave, jeg har lidt efter. Jeg har været omkring 15 butikker for at finde den gave til jer. Og så finder jeg den jo så ikke, da vi skal holde jul og har lidt givet op på den. Og det første sted, jeg så kommer hen efter jul i går, de har dem så. Nej, Nadia. Så de 15 butikker, jeg har været i, der ikke havde dem, så besluttede jeg for at give jer noget andet. Ja, vi fik så meget slik af dig. Men det er så lidt sjovt, fordi så den første butik, jeg kommer i Roskilde, efter jul, de har dem. Nej, det er så typisk. Jeg har været i Hillerød, jeg har været i Eda, jeg har været i Stenløse, jeg har været i Smørum. Jeg har været alle steder, jeg har været Rødovre, jeg har været alle steder ledt efter dem, fordi jeg vil ønske dem. Og så har de den første butik. Ej, nej, jamen kom lige ind. Jamen så må vi da lige... Fordi jeg er mere. Ja, ja, jamen vi skynder os da lige at åbne. Ej, vi sad lige og så julefilmen. Ej, vi skal til håndbold. Skal I til håndbold? Ej, vi skal ikke se håndbold, vi skal. Ej, skal se håndbold? Ej, det kan være, at du skal gøre det, så kan jeg omtale det. Det er lidt tungt, pas på. Nej, det er færdigt. I 7 år kunne det være meget fedt brunch i dag. Jeg ser jo alle håndboldkampe, det har jeg altid gjort med. Er det rigtigt, Nadia? Det har jeg altid gjort. Ja. Spillerne i december og mændene i januar. Ej, hvor er du sød. Vi burde også gå lidt mere på sport. Vi ser desværre ikke så meget sport. Jeg er ikke til sådan noget. Det er så sødt, Anna. Hvad skete der? Prøv bare at tage op på. Du må ikke mase min hund. Jeg kommer sådan her. Jeg ved det. Hun er meget ømskind. Hvis på, hun ikke tisser. Okay. Nå, nu skal vi lige se, hvad vi får. Hvad på to foden, han har sagt. Ej, Nadia, hvor er du sød. Du er de store sandepeber, jeg havde ønsket mig. Ej, tusind tak, Nadia. Det er virkelig dem, jeg havde ønsket mig. Ja, det er fordi jeg havde dem selv, eller jeg har dem selv. Ej, hvor er jeg glad nu. Jeg synes, de er så fede. Og husk, en ting, I skal huske, ja. Det er fordi, at... Ej, hvor er det flotte. Jeg gjorde det med salten, og Brian gjorde det med peberen, ikke også? Så man sidder og roer på den der, og så finder man selvfølgelig ud af, at selvfølgelig er der lige klistermærke nede i bunden, der skal. Og når du så piller det af, så er den gang du har drejet på det, det vælter så ud. Nå. Så Brian fik ret meget peber på sin måde. Okay, så vi starter med en hel klistermærke, og der sidder også et heroppe. Ej, det er skal jeg også. Ej, tak, Nadia. Det kommer lige og giver dig et krav. Nu kunne jeg ikke lade være. Nu så jeg fra vidste, at de var udsolgt i alle butikker. Ej, jeg vidste ud. Tak, Nadia. Tusind tak. Ej, det var helt som planen. Vil du have dig og Michelle skæve med mig lægge under træet? Vi må ikke åbne. Må jeg under træet? Ej, så venter du dig til på tirsdag. Er du sikker? Jeg kan godt finde ud af at være åben. Er du sikker? Nej, forresten, du kan ikke få med. Jeg skal lige have skrevet til herfra. Okay. Fordi der er lidt forskel på dem, du. Du er også lidt mindre dage, jeg skal tænke på, eller hvad? Ja, du må da ikke åbne det før tid, Nadia. Ja, det kunne jeg da ikke få på. Jo, du kunne. Nadia, altså, en eller anden dag må vi så...
sikkert sove hos dig. Ja. Okay. Nå, så har jeg en anden lille ting til nat, ja. Det var noget, jeg åbnede min glitterjulekalender i dag. Det får du. Ej, hvor er det sød. Ja, jeg skiftede lidt mellem guitar-kitte til Malle og Fia og mig selv, men nu synes jeg, du skal have det. Og gæt, hvad jeg troede, du kom med i dag. Jeg troede, du har bagt julekager. Du kom med julekager. Nå, hvor er du så? Det har jeg slet ikke bagt i dag. Nej. Men det kunne du godt finde på. Ja, det kunne jeg godt. Kunne du have før været med nogle kager eller ja, et eller andet til os? Ja, nu kommer jeg også samme dag. Men det var faktisk, fordi først havde jeg tænkt at tage det med på tirsdag der, hvor vi lige skal hygge. Ja, men gaverne er kommet. Nej, hvor sødt. Og der er altså ikke reklame, selvom I kan se, hvor jeg købte dem hen. Ja. Det er bare en lille ekstra julegave. Jeg har jo fået julegave til Simone. Ja, det er altså meget spændt på. Ja. Kan jeg godt forstå. Så du må hellere lade være at få den før på tirsdag, så får jeg ja. Pakket den op i den jul. Nå, nu skal du se, jeg fik denne her dag i hyggehjørnet. Og den skal du have. Værsgo, Nadia. Ej, hvor er den? Den er faktisk rigtig sød. Det er en hjerteelsker, fordi jeg elsker dig. I love you too, baby. Ej, tusind tak. Ja, nå, men jeg får faktisk nogle meget pæne smykker i det der hyggehjørnet. Ej, altså, jo, i hyggehjørnet, når jeg åbner min julekalender herovre fra Glitter. Og det er ikke reklame, siger jeg altid, fordi jeg altid fortæller mig fra Glitter. Men det er bare, fordi jeg overrasker over de fine ting, der er i julekalenderen, Nadia. Ja, det synes jeg, det er fint. Prøv at se, de øreringe jeg er på, det er også fra Glitter, julekalenderen. Og de er faktisk meget så. Ja. Ej, Nadia, må jeg se. Må jeg se. Ej, hvad er du sød, du har vendt den om. Men Thomas, du er nødt til lige... Ej, jeg har vendt den forkert. Ja. Jeg kan slet ikke... Nu kommer papfar lige. Nå, det går rigtig godt. Må lige ret på den, sådan de sidder helt flot, Nadia. Ja. Og du har også klart, hvad den bluse, du fik. Ja, det var virkelig behageligt at have på. Det er fordi, det er sådan noget økologisk bomuld. Ja, det er virkelig altså, lækkert. Helt overrasket. Først så tænker jeg, ej, den får jeg da ikke hovedet i, men den er så blød. Den er så lækker. Altså, virkelig. Den klæder dig også, den der. Thank you. Ej, Nadia, må lige mærke. Ej, og prøv lige at se, så der er to hjerter for mor datter. Åh, oh, den ej, den ser så flot ud, Nadia. Så flot. Tak. Og vi skal lige have en knaller, inden du går. Vi skal glemme julehyggen. Nej. Skal du? Vi skal have en knaller. Ej, sidder Brian og venter ud i bilen. Ej, hvor er jeg så utalt frisk. Ej, det er ikke flot. Ja, ja. Tag knalleren op på det hvide juletræ. Vi skal lige hive i en knaller. Lidt endnu, men altså, den er lige, det er lige ved at dø. Jeg er stadig vand på vores. Ej, er dit juletræ ved at dø, Nadia? Det er lige ved at dø. Det er virkelig træt. Ej, det er jeg da ked af. Prøv at se, hvor buttet vores. Nej, det er så alle mine julehud, der hænger nedad. Nej, nej, det er virkelig tragisk, når man skal holde julen. Jamen, har du givet det vand? Ja, det har du fået vand nu. Nå. Kom så, Sofia. Så, jo, så skal hun give hold i den. Du kan gå og tage en til. Ej, det var en sjov skat. Du må godt få den. Er det en krone? Det er en krone og en lille sær. Ej, men... Ja, det er altid fejl til villigheder, egentlig. Eller dårlige villigheder. Jeg vil bære julen i mit hjerte og prøve at beholde den hele året. Nå. Ja, det var Charles. Det var Charles Dickens. Dickens. Ah, hvad sødt. Vi skal også huske at være taknemmelige. Ja, det også for, at vi er sunde og raske. Det er snart jul og nytår, og der er jo rigtig mange, der er syge. Og jeg er meget taknemmelig for tiden, for at man ikke er smittet med eller andet. Ja, seriøst, også mig. At, vi altså, at man ikke ligger syg hen over julen. Eller skal bare huske at være taknemmelig. Helt sikkert. Hvad så nu er det? Hvad så? Skal vi hive ind til knaller, den du går? Vi skal hive ind til, jeg skal videre. Jeg skal jo hjemme og se. Håndbold. Åh ja, hvornår? Hvor lang tid var det i dag? Jamen altså, vi spiller jo altid 30x30, men det er jo bronze. Nå. Det var lidt ærgerligt, de tabte mod Norge i fredag, så jeg vil gerne se den finale med dem. Men de skal så spille om bronze her klokken 16:30. Ja. Det er så om 29 minutter. Så har jeg lidt travlt. Ej, du er da travlt, Nadia. Ja, nu bor jeg heldigvis ret tæt på. Ja. Hvem fik den nu? Hvis Nadia får den, synes jeg, Holly skal have kronen. Hvis Holly sidder i bilen, gør hun det? Ja, det gør hun ikke. Hvor er hun? Hun er sammen med Michelle. Nå. Hun er sammen med Michelle og Nicky. Men hvor, altså er det kun der er Brian? Hvorfor du så efter at lade Brian ud af bilen? Det ved jeg da ikke, jeg tror, at han skulle gå med ind til, at han er oppe på siden. Men er det nu, du startede hen i 10 minutter? Se, der er konfetti. Woohoo! Det er altså ikke nytår endnu. Sofie, prøv at se, om der er mere hernede. Hej, hvad sker der for det der konfetti, Nadia? Der er en her, mor. Gå! Ej, ikke på gulvet, skat. Det er ikke nytår. Jo, det er. Jeg prøvede at tage det. Ej, hvad sker der for det der konfetti, Thomas? Okay. Hvorfor er julen bare som en almindelig dag på kontoret? Det ved jeg ikke. Fordi du gør alt arbejdet, men det er den tykke mand i jakkesættet, der får al rosen. Det er det, han ligner julemanden, hvad? Gud, ja! Yeah. Det er julemanden, der får al rosen, og man gør selv al arbejde.
arbejdet. Ja. Det er faktisk rigtigt. No. That was so, so funny. Funny. Nå, jeg tror, du skal ud nu, Nadia. Det var så sødt, Nadia. Jeg har jo fået gave. Hvor det er, altså, okay, jeg synes, du havde ønsket dig, og jeg havde ville købe dem til. Og jeg havde ikke kunne finde nogen steder. Det er så sødt, skat. Ja, men Nadia, det var så sødt af dig. Jeg elsker dig så højt. Elsker dig, mor. Tak for halskæden. Nadia, tusind tak. Selv og vi ses tak. På tirsdag. Det gør og pas godt på jer selv, ikke? Og hils Brian og Holly alle sammen. Jeg gør. Elsker dig. Elsker dig. Hej. Hej.